Nu er vi suge ellers også, nu er vi inde og spørge, hvordan det arbejder. Kom ind. Det er altid gode kontakter, når man har en virksomhed, fordi at, når man er en virksomhed som den her, hvor man er mindre ansatte, så er det altid godt at få noget feedback fra andre steder. Ja. Så vi har en stor kontaktskab inden for SUGE Centeren i Danmark, hvor det består af ca. 60 centre i hele landet. Og vi snakker jævnligt sammen, de fleste af os altid. Ja. For det første, så andre centre, da jeg startede op, så var der andre centre, der vi havde, men de er i Grenaa type, som er en 30 km væk. Og jeg synes, at vi havde brug for det i byen, og jeg havde lyst til at skabe en arbejdsplads i nærmiljøet. Så det var grunden til, at jeg startede op i Aarhus. Okay. Jeg har lige prøvet at have et center ude i Aarhus også, som jeg blev nødt til at komme af med på grund af manglende folk. Men det var betydeligt nemmere at starte en virksomhed op, fordi der er meget større kundegrundlag. Der er mange flere mennesker i en stor by. Der er også større konkurrence, men hvis man laver sit arbejde ordentligt, så får man også masser af arbejde. Ja. Ja, og velkommen ud på værkstedet. Nu vil jeg lige vise jer rundt, så I kan se, hvordan arbejdsproceduren er på vores værksted. Tak. Her er første proces, når bilen kommer ind. Der tager vi bilen op på, hvad det hedder, liften, og så vasker vi den her. Efter vask, så bliver den tørret på varm luft. Så kommer den herhen, hvor vi skiller den ad, tager lygter, blinklys, hvad vi skal have af for at komme ind i døre, bore huller og gøre klar til at forsprøjte overfra. Efter vi har gjort den klar til at forsprøjte, så tager vi den ind og sprøjter under bunden. Så tager vi den herind, så bliver hele bunden sprøjtet nedefra, og det her, det er alt plastik og hjul, som vi piller af, når den bliver sprøjtet, som er meget, meget vigtigt for, at man kommer til over det hele. Efter den er sprøjtet, så kommer den ud og står her og drøb af. Der på afdrøbningspladsen propper vi af og samler bilen igen og sætter sikkerhedsseleren ind på plads igen, så vi gør den klar til at vaske. Og her er så sidste proces, inden at bilen er færdig, og der kan ikke undgås, der kommer noget undervognsbehandling på lakken. Så der har vi et specielt affedningsmiddel, som vi lige vasker den med, og så plakker vi den, så den står pænere, når den kommer ud, end da den kom ind. Jeg valgte det her job, fordi jeg synes, det er spændende job, og det er spændende at have med folk at gøre, når de kommer ind som kunder. Og så synes jeg, det er rart at se, at vi kan gøre, at vi kan lave en forlængelse på bilen i Danmark, fordi det er et meget, meget hårdt klima, vi lever i. En direkte uddannelse skal man ikke have, men erfaring er jo en rigtig, rigtig god ting. Blandt andet, begyndte jeg at svejse biler, da jeg var 17 år. Og det har givet mig stor erfaring med, hvor at biler ruster, og hvordan de ruster, og hvordan man kommer ind de enkelte steder. Vi vil gerne sige tak for, at vi måtte komme, og vi synes, det er rigtig spændende at komme her og se, hvad det er, det arbejde handler om.